Nu vil vi så gennemgå, hvordan man overfører tildelingsfiler for AdFarm, og hvordan man ligesom får dem ind i bogballeterminalen her. Og det man starter med at gøre, det er, at man klikker ned på Google Drive, hvor vi så kan se, at vores iPad her, den er allerede forbundet til en Google-konto. Så det er korrekt. Så klikker vi annullér. Og den måde, man importerer filer på, det er, at man klikker ind under menu. Så kan man se den mulighed, der hedder Shape Import. Den klikker vi så på herfra. Og der er der muligheden download fra Google Drive, hvilket jo er den korrekte at bruge her, da det ligesom foregår gennem Google Drive. Her der er der så nogle tildelingskort, og jeg vil vælge den her. Herfra vil man så have muligheden for ligesom at navngive den anderledes, men det behøver jeg ikke. I det her tilfælde så jeg klikker OK. Så kan vi se, at vi har tildelingskort hernede, hvorfra jeg klikker importer. Den siger allerede, at shapefilen er importeret. Klikker OK, hvorfra vi så kan gå ud herfra. Så er vi så tilbage ved startmenuen, og herfra der klikker vi så ind under Start. Og siden det her det er en demo, vi er i gang med, så kommer den her fejlmelding op. Det vil det ikke gøre normalt. Så skal vi så vælge et tildelingskort, og hernede under tildelingskort, der klikker vi på Vælg venligst. Og så har vi den 1.0 filen her, som jeg har importeret før. Den vælger vi og klikker OK. Så kan vi så se heroppe under marknavn, at filen den ligesom er blevet overført og nu fremgår heroppe. Vi klikker herfra på OK. Og så er tildelingskortet ved at blive loadet, og når den når 100%, så er vi klar til at køre. Sådan, og så er vi ligesom i gang. Når man så er færdig med at køre ud i marken, så kan man klikke herover, og så vil man blive spurgt, om man vil gemme den nuværende mark. Og det er jo selvfølgelig rigtig smart at gøre, fordi så kan man bruge den fremadrettet ved kontrol eller andet, og så er den ligesom gemt inde på ens Google-konto. Så vi klikker ja. Og så uploader den så herfra tildelingskortet til Google Drive, hvor du så kan bruge den til kontrol eller andet fremadrettet, og det ligesom kan dokumenteres. Så du klikker ja. Og det er sådan set måden, man gør det på med en bogballe-terminal.